Da jeg gik i 6. klasse, begyndte jeg at kotte. Måske kun en gang i 6., et par gange i 7., men i 8. klasse gik det helt galt. Da jeg gik i 5. klasse, igennem hele 5. klasse vidste jeg, var fed. Jeg har været pumpet, siden jeg var helt lille. Da jeg kom i 6. klasse, begyndte alle de piger, der var ældre end mig, at mobbe mig. De kaldte mig fed og alting. De populære piger kunne ikke lide mig. Så i 8. klasse begyndte jeg at spise mindre og mindre. Jeg kunne ikke klare alt det pres, min stedfra og min mor lagde på mig. Jeg måtte ikke få en kæreste, fordi jeg var fed og grim. De ville ikke have, at jeg skulle soves. Jeg følte, at ingen ville høre på mig. Jeg beholdt alle mine følelser og usikkerhed lukket inde. Fra 5. klasse til 8. klasse. Men i 8. klasse eksploderede det hele. Jeg følte, at mit liv ikke betød noget. Det var intet værd. Jeg følte, at ingen kunne lide mig. Så hvorfor skulle jeg leve? Jeg ville tage et barberblad eller noget skarpt. Jeg gjorde det engang med et smadret spejl på min hånd. Jeg gjorde det engang med en nøgle. Jeg gjorde det engang med kniv. Jeg gjorde det rigtig mange gange med et barberblad. Jeg ville skære mit håndled. Jeg ville se blodet. Jeg følte al min usikkerhed og lavt selvværd, og ud med blodet og ud af mit system. Jo, et stigende problem, det ses både piger og drenge, altså unge piger og unge drenge, der gør det. Der er nok flest piger, der gør det. Begynder man at skære i sig selv, så er det afgjort et råb om hjælp. Det er meget alvorligt. Faktisk så hører cutting til, kan man sige, en faktor, hvor man er nødt til at søge hjælp hos læge, og altså også måske, altså man kan sige psykiatrisk hjælp. Ja. Det er meget alvorligt. Det er vigtigt, hvis jeg møder et barn med den type adfærd, så snakker jeg jo selvfølgelig med barnet, snakker med forældrene, får lov af forældrene til at tale med lærer og i det hele taget voksne være omkring barnet, så vi får hjulpet barnet til at finde ud af, hvad er den til grundlæggende årsag til, at barnet udfører de der ting.